Preben Kjærsgaard kører offensivt i troen på, at han sidder bag feltets bedste hest. Junior Røg skyder til føring midtvejs i løbet. Junior Røg, der i dag tilbringer tilværelsen på Bornholm, som afshængst hos Bjarne Beyer. De svinger ud på anden og sidste omgang. Junior Røg i spidsen. Han nåede det indløbe knap 770.000 kroner i karrieren og optrådte ved en enkelt lejlighed på det danske landshold ved det nordiske mesterskab. Junior Røg var startberettiget i Dansk Trav derby, men Preben Kjærsgaard foretrak derby Consolation efter samråd med hestens ejer. En noget overraskende beslutning for mange. Overraskende, fordi Junior Røg var etableret i toppen af overgangen. En veludseende Junior Røg dirigerer derby Consolation, nærmest udvendigt fortsat Jolly Blue og Flemming Jensen, mens Easy Dirt lifter med i ryggen på Junior Røg for Axel Jacobsen. Preben Kjærsgaard fastholder det hårde tempo, vil ikke risikere at blive overlistet mod afslutningen. En længde efter side om side Easy Dirt og Jolly Blue. Det efter Johnny K. og Yelo, der nu er ude i tredje spor for Troels Buk. Med en feltherres overblik har Preben Kjærsgaard fuldstændig styr på begivenhederne. Junior Røg kommer først ind på den lige strækning. Jolly Blue hænger dygtigt ved for Flemming Jensen, men ingen kan tro Junior Røg, der vinder derby Consolation 1986. Det gør Junior Røg foran Easy Dirt og med Jolly Blue på tredjepladsen, det efter Yelo og på femtepladsen Johnny K. Junior Røg ikke bare en eksteriørmæssig lækker sag, men også hurtigere end de fleste, her som vinder af Dansk Trav Derby Consolation 1986.